Hvert år har vi her i CRC Travel et projekt, som vi kalder for Operation Julepakke. Det er et projekt, som vi har haft i 10 år, og det handler kort fortalt om, at vi er nogle mennesker fra Danmark og nogle fra vores kontor på Filippinerne, som tager ud til et sted på Filippinerne, som er hårdt trængte. Altså, vi fik jo lov til at komme helt tæt på og kigge ind i folks huse, som egentlig jo bare er en hytte bestående af bambus. Og det er jo altså ret vildt at få lov til at se, at de jo bor her. Og det er jo en gave at få lov til at give dem noget, som vitterligt kan gøre en kæmpe forskel for dem. Det, der gjorde mest indtryk på mig, da vi var afsted, det var helt klart børnene. Vi havde en masse legetøj med til dem, og da vi begyndte at pakke det ud, så kunne man se deres glæde og håb i øjnene. Hver gang vi havde legetøj til over, så kørte vi forbi skoler på hjemvejen og begyndte at dele ud som en overraskelse. Og der var glædesråbene og glædesmilene bare endnu større. For når du bor i en bambushytte og intet ejer, så er sådan en kæmpestor pink bamse bare lige pludselig det flotteste, du ejer. Julepakkerne de indeholder mad og andre fornødenheder. Og som regel kombinerer vi uddelingen med noget lidt mere langsigtet støtte, som en ged eller en gris. Vi kan ikke redde alle, men vi kan gøre lidt.